Hvad er sentimentanalyse? Der er rigtig mange virksomheder, der arbejder med sociale medier, der er i tvivl om, hvad sentiment analysis eller sentimentanalyse egentlig er. Og det vil jeg gerne lige bruge 5 minutter på at forklare. Sentiment analysis handler basically om at forstå og analysere, hvad er det brugerne, kunderne, følgerne taler om på sociale medier. Og det man gør helt konkret, det er, at man går ind og analyserer, hvad skriver folk i teksten. Hvad er det for nogle emner, de taler om, i hvilken grad er de positive, negative, neutrale omkring et givet emne. Så virksomheden har mulighed for at gå ind og analysere, hvad er det, der bliver talt om, og er folk positive, negative, neutrale i forhold til brandet. Og det betyder, at man ligesom får sat rød, gul eller grøn på de samtaler, der foregår på sociale medier. Og det kan så hjælpe virksomheden med at finde ud af, for eksempel, hvad er det, de skal poste, i forhold til at få en positiv respons. Det kan også være i forhold til kundeservice, at de henvendelser, der kommer røde, gule eller grønne, eller noget alarmerende i forhold til det, som virksomheden har i gang. Så man kan både bruge det som alarmberedskab, men også bruge det til at planlægge sin løbende kommunikation. Og man kan sige, at der findes 2-3 måder at gøre det på. Der er en fuldautomatiseret metode, hvor man bruger nogle værktøjer, som er meget dyre. Og de værktøjer er sjældent 100% pålidelige. Man får måske en validitet på omkring 60-80%, hvis man er heldig. Men ellers så er det en meget manuel opgave, hvis man skal have de der 90-100% validitet i, at kunden egentlig er positiv, negativ og neutral. Og det skyldes simpelthen, at der kan være sarkasme, ironi og så videre, som er svært for en computer at forstå og aflæse. Så den helt sikre metode er at gøre det manuelt og bede nogle mennesker om at kigge i dataen og kategorisere emnerne. Det kan så hjælpe en med at tage beslutninger i forhold til de sociale medier og den strategi, man har.